Hej gutter, det er Freja, og vi får lige en lille shoes og en lille øl, og jeg vil lige dele mit setup til jer, der flyver. Joystick, Thrustmaster F16, som er monteret på en Whirlpool base, hvor det er klampet op. Hvad kalder man det? Sat fast med sådan en vippehåndtag. Det fungerer skide godt. Det er bare stabilt. Så har jeg MFD displays, ICP, DED fra det hedder så WinWing. Kinoiser, så nu er jeg nok også blevet hacket. Det fungerer. Jeg er glad for, så man ikke skal sidde og trykke op på skærmen med musen. Det er dyrt, men jeg synes, det er fedt. Og så kan det jo ikke være anderledes. På gulvet har jeg VKB Sim rudderpedaler, og dem har jeg ikke. Altså det virker. Det virker rigtig godt. Og så sidder der sådan fedt der tracker, så vi ligesom kan. Jeg har headsetet på nu, så vi lige har. Det fungerer. Så har jeg købt Whirlpool-panel med gear lever og så videre. Masser af knapper, masser af muligheder. Jeg bruger det tager tid at sætte op, men man får så mange knapper. Der er knapper i alt, og dreje og knap og så videre. Og det samme med mit thrusterne, der har jeg også brugt Whirlpool med masser af vippeknapper, trykknapper og fået programmeret det ind til, hvad jeg nu skal bruge, når jeg flyver. Det meste af det, jeg bruger. Men det var lige det. Nu vil jeg se, om jeg kan nå at flyve lidt, inden kæresten kommer hjem. Det er jo sådan, det er jo. Hej.